Det var fint at komme i gang. Første testkamp, hvor man lige skal finde hinanden og finde formen. Og så der var nogle løb til bagefter, så det er fint. Det er jo en periode, hvor man skal ligge på, og selvom det er hårdt, så gavner det godt i længden. Og du får scoret. Fortæl dig selv om det mål, der. Det var en rigtig fin scoring. Der er ikke så meget at sige. Det er ikke bare at se på videoen, hvad der sker. Bliver op efter et hjørne, og så kan jeg se Bundu. I hvert fald 9-10 sætter manden, så jeg tænker, at der kommer et fladt indlæg, og så har jeg kigget lidt på Patrick Mortensen her de sidste halve års tid, og ja, luder lidt, hvad man gør, og får den frækt lagt ind, og altid godt for selvtilliden. Hvordan var det at spille derinde? Det er jo en varm dag i dag. Var det også varmt inde på banen? Ja, det var varmt, men så varmt var det altså ikke. Altså det var fint, det var ikke varmt, der gjorde det, var hårdt. Det var mere, at vi skulle være aggressiv og bygge på, men det var fint at få en sejr også og få nogle minutter i benene. Og hvor står vi henne? Du fik set anden halvleg ud fra bænken, fik set en masse af de unge spillere komme ind. Hvor synes du, vi står henne i forhold til, at vi nu er en god uge ind i opstarten? Jamen, jeg synes, det ser fint ud. Det er klart, at der er altså lige i starten skal man lige finde hinanden, finde relationerne, men jeg synes umiddelbart, at det ser fint ud, og det er nu, det næste periode her, den næste kommende uges tid på træningslejr, det er nu, der skal bygges på, det er nu, der skal. Så det bliver hårdt, og det ser vi frem til, men umiddelbart synes jeg, at vi står fint.